Drengen. De siges, at isbjørnene hører meget. Tulifolkene det omtaler ikke isbjørnen dårligt, ellers hører den, hvad de siger. Lige mig om du hvisker, kunne jeg høre dig, sagde isbjørnen engang til en dreng. En gang var der en dreng, som var faldet i en isbjørnehule, der hvor isbjørnen har sin hi. Derinde var der en isbjørn med sin unge. Da drengen faldt i hulen, isbjørnehule, tog isbjørnen drengen til sig og holdt ham varmt, så drengen ikke frøs længere. Så hviskede isbjørnen til drengen, du må ikke sige, hvor vi er henne. Hvis du siger, hvor vi er henne, så kommer jeg og ruller dig rundt. Jeg skal nok lade være med at sige, hvor I er henne, sagde drengen. Jeg siger ingenting. Jeg siger ikke noget. Så da lyset kom frem, så tog drengen hjem af, og så da drengen kom hjem, begyndte han at klø sig i håret. Så sagde han til sin mor, mor, vil du ikke finde, om der er lus i mit hår? Det gør moren så. Og mens han sagde på morens skød, det hviskede drengen til sin mor. Deroppe langt væk, men ikke så langt væk herfra, der er der en isbjørnehule med sin. Inde i hulen er der en isbjørn med sin unge. Med det samme sagde moren det til de andre, som er i huset. Og lige pludselig så var alle rejst, eller taget afsted på fangst, på isbjørnefangst, for at fange den isbjørn, som drengen havde fortalt om. Så da alle er gået, så kom drengen i tanke om, at isbjørnene, de hører meget, ifølge hvad isbjørnen sagde til ham dengang, da han var i en isbjørnehule. Så gemte han sig i under priksen, og mens han var der alene i huset, så kom isbjørnen på en anden vej, en omvej, og kom ind til huset og tog drengen og begyndte at rulle den rundt langs af isen. Og isbjørnen er meget lydhør, derfor skulle man være meget forsigtig med at omtale, hvor det er henne. Ja, og historien er slut. Ja.